Skovbryllup af Sophus Michaelis Spring, du små dryade, mellem ege rundt, og bind af blade dig en særk til brudeseng i skoven. Ingen ser dig uden jeg, som titter gennem græssets høje klingegitter og en sisken, som ser til fra oven. At de kyske jomfruben kan dækkes, skal et blade skørt og midjen lægges. Virket med ranonkelens skyldne flitter. Dine kårede fødder skal jeg sko med sandaler. Egebladet to, rannede med gule margaritter. Om dit høje bryst skal slynge sig bregne kniblinger og gynge sig efter hjertets takslag som i dans. Se, jeg plukkede dig en brudekrans, Blå er kornets blomster. Hvid er vandets lilje fyldt med guld, besprængt med blanke perler. Og til øreduber har jeg røde snærler. Elskede, så vær mig nu til vilje. Kransen på dit sorte hår, jeg sætter. Lok og blomster i hinanden fletter, nykkerosen. De er Lad den skinne for os i de skønne sommernætter. Nærm dig til mig, klædt og dog så nøgen. Skørtet vævet en dig og bøgen, og korsettet er af Mens du smykkede dig til sommerbrud, seng jeg rigte over græssets skrud. Trint en vagt af graner og små, vort leje hegner. Men for oven blåner luften blank, og vor himmelseng er himmelslank. Smil, du små dryade, smil som soltit mellem egeblade. Du skal hele brude natten smile. Lad mig bølge ved din latterbarm, nu jeg fagnes af din fine arm, for i skovens himmelseng at hvile.